vil du undgå fejl på lønsedlen og sikre korrekt løn til tiden. Med et lønkursus bliver du klædt godt på til virksomhedens løn- og personaleadministration. Du kan blive klogere på, hvilken løn du skal udbetale ved ferie, barsel og sygdom, samt opmærksom på forskellige refusionsmuligheder. Find dit næste kursus om løn og personale på lønkursus.dk. Vi glæder os til at se dig.